Jeg har været Lasse optaget en ny video. Kan du være, nu har optaget den til os? Hey, videoen ser rigtig trist ud den her gang. Jeg tror sgu lige at tjekke den ned. Kan jeg vide, om han stopper? Det kunne egentlig være fedt, hvis han stoppede. Så vil alle mine håb og drømme endelig blive opfyldt. It would be fucking perfect. Ja, det er altid så hårdt at lægge YouTube op. YouTube. Pff. Her har vi timehåndspasser. Mig. Okay. Det er rigtigt, Lasse. Det er altid svært at lægge videoet på YouTube. Især når man går i 2. G. Har et arbejde. Og så videre, og så videre, og så videre. Jeg kan godt føle smerten. Så det er vel på tide, at du, som jeg gætter på videoen handler om, siger farvel til YouTube. Det bliver så trist. Så trist, så trist, så trist. Vent lige. Hvorfor i fucking al helvede sidder han og smiler? Det er jo ikke meningen. Meningen er, at han skal sidde og græde. Nej, for fuck's sake da. Oh my, for helvede. Hvad sker der nu? Yes! Med sådan noget der. Med et fucking undskyld og alt det der. Så kan det kun føre én vej nu. Han er så meget stoppet. Så meget. 100. Jeg er næsten ikke i tvivl. It's just fucking amazing. Fucking amazing. Hey folkens, altså der, Lasmanden her. Jeg troede vel ikke, at det var, jeg var stoppet vel. Det kunne sgu aldrig nogensinde få på at gøre, det her YouTube her, som der er, jeg brænder mega mega meget for. Nej, jeg kan ikke tro, det er rigtigt. Han er ikke stoppet! Nej!